Der kan ikke noget i smadkassen for tiden. Kom ind! Giv mig færdigtag, vi skal se fodbold. Hvorfor skal du ikke til derhjemme? Jeg har smadrekasse i stykker derhjemme. En af de tumpe har blivet løbet over den. Så er jeg gået. Håber du har taget øl med? Hvad regner du mig for? Selvfølgelig har jeg taget øl med. Spejle er den i dit køleskab. Ah, jeg skal lige